Tak skal du have, Martin. Jeg har lært sagt nu over til noget helt andet, men det er ikke noget helt andet, men det jeg skal sige noget om, det er vældig, vældig konkret. Det er nemlig, hvordan vi har forsøgt at få til kvalitetsforbedring i en lille organisation med 20 mennesker inden for rusfeltet. Jeg er blevet bedt at sige noget om, at, om kvalitetsarbejde som intern og, som en bit og intern kontrol. Og at det egentlig er to sider samme sag. Vi får se, om det bliver det. Ja, altså for det første, så er det jo noget med, hvordan skal vi få et ejerforhold til dette? Altså det at udvikle kvalitet, og det at forbedre os. Hvordan skal vi komme i gang? Vi stod over for en situation, at vi vidste, at der var kommet sådan krav i forbindelse med, at vi blev en del af specialisthelsetjenesten i 2004. Vi var på famlende fod. Men heldigvis, så gjorde det, at der var nogen, der var kommet lidt længere end os. Det var blandt andet Sygehuset Indlandet, som er til stede her i dag. De har lavet en video om, hvordan de har lavet kvalitetsarbejde hos dem. Og den video lånte vi, og det virkede nok så fremmed for os at få et sygehus beskrevet, hvordan man tænker kvalitetsarbejde og intern kontrol på et sygehus. Men likevel, det gav os nogle klare tanker om, hvilken retning vi skulle gå. I tillæg så blev vi anbefalet af fylkeslægen i Telemark at se på en rehabiliteringsinstitution inden for somatikken, som lå i samme fylke. Og vi rejste op dit på en studietur, og der begyndte ting at løsne. Der så vi et kvalitetssikringssystem i praksis, hvordan de havde organiseret det på en måde, som gjorde, at vi i hvert fald turde gå i gang med det. Og i tillæg så var vi i en situation, hvor vi blev nok så presset, fordi at vi havde fokus på dele af vores virksomhed, men med, fra medicinsk side, hvor der blev stillet mange spørgsmålstegn med ved det, vi gjorde, om vi kunne dokumentere det, og samtidig også med om de tingene, som skete inde i det terapeutiske samfund, om det var god praksis. Og i den forbindelse så havde vi jo en gennemgang, og så, at vi havde et behov for mye bedre dokumentation og mye bedre kvalitetskontrol, end det vi havde på daværende tidspunkt. Så var der nogle vigtige overvejelser, inden vi skulle gå i gang med det. Vi vidste noget om, at vi måtte have tydelighed i forhold til forventninger, i forhold til medarbejderne. Vi måtte have en struktur, og så måtte vi have... Vi må have, at det var muligt at være tilgængelig i forhold til at gøre dette, og ikke mindst, så fandt vi ud af det at have et forståeligt stykke værktøj. Altså det, hvordan skal man gøre det, man må have et værktøj for at kan komme i gang, eller så bliver man siddende og diskutere, uden at komme videre. Alle må have et ejerforhold til det. Det vil sige, at vi fandt fuldt ud af, at alle må være med i en aktiv udarbejdelse. Og det er jo lidt okay at høre det, som lægeforeningen sagde om i forhold til græsrødder. Altså vi tænkte det samme, at dette får vi ikke til, hvis det ikke er, at alle, som står i kontakt med patienten, ikke er med. Og så havde vi erfaring fra tidligere, at hvis vi skal lave forandringer, så må vi lægge vægt på oplæring, og vi må sætte af tid nok til oplæring. Første fasen i oplæringen, det var selvfølgelig at prøve at gå igennem hensigt med kvalitetskontrol, procedurer, hvad er afvisbehandling for noget, hvad er en sårbarhedsanalyse, alle de begreberne, indholdet i det, gør det forståeligt for medarbejderne, gør det forståeligt på en sådan måde, at de kan se, at der kan være en hensigt med det. Så præsenterer vi som sagt et værktøj, altså en mål for, hvordan vi kunne udvikle en procedure. Og så havde vi færdighedstræning på at skrive en procedure med tæt vejledning. Det vil sige, at folk trænede i, hvordan det var, man skulle formulere det, hvordan man skulle udvikle og bruge dette værktøj, som de har fået i hænderne. I første omgang som træning.
Det næste, det var jo så, at vi måtte identificere, hvilke områder, som vi ønsker at forbedre os på. Det første, det var jo, at vi havde en gennemgang af vores eksisterende rutiner i forhold til metoder og værktøjer i det terapeutiske samfundet. Og hvad gjorde det? Jo, det afdækkede ganske mange mangler. Der var nogle ting, der ikke var nogen rutiner på. Eller så var der mange rutiner, men der var vældig lite faglige begrundelser for, hvorfor vi gjorde det, vi gjorde. Og der var stort set ingen form for kvalitetskontrol lagt ind i forhold til det. Og så gjorde vi nu det, vi sagde, vi skulle gøre, og kunne vi dokumentere, at vi havde gjort det. Det fandt vi ud af, at de rutiner, vi havde, lagde ikke op til noget sådan. Og alle, som arbejder med procedurer, de gik ind og så på sine egne arbejdsopgaver og sine egne ansvarsområder. Og dermed så identificerede de områder, som de selv syntes, der var forbedringspotentiale på. Det var lidt sådan hen ad den måde, som lægeforeningen også nævnte i start, at der kom der vældig mye bra tilbagemeldinger om ting, som vi i ledelsen ikke havde haft fokus på, og som var mye mere vigtige, end hvad vi kunne tænke. Og mange af de ting handlede om kvalitetsforbedringsområder, som ikke nødvendigvis var knyttet op mod lovværk eller indikatorer, som vi har snakket om i dag, men som var kvalitetsindikatorer, som siger noget om god behandling i terapeutisk samfund for patienterne der. Og det var jo veldig spændende at se, hvordan vi fik op de tingene i medarbejdergruppen. Ledergruppen tog for sig forhold og identificere forhold, som var direkte omtalt i lovværk og forskrifter. Mye af det havde vi nok på stil for før, men ikke godt nok. Altså, der har jo været ført tilsyn, og der har været forskrifter for tværfaglige specialiserede institutioner længe, også da vi var under socialtjenesteloven. Naturlig nok fandt vi ud af, at alt som handler om samarbejde, både eksternt, men også mellem afdelingen i egen organisation, var et sårbart område, og derfor så havde vi fokus på det. Men også alle overgange i løbet af behandlingen, altså den interne patientflytten, var der knyttet mye sårbarhed til, og som var naturlige områder at tænke kvalitetsforbedring og kvalitetskontrol. Og samtidig så stod vi over for, at vi havde indført nye eller ændret metoder ind i behandlingen inden for det sidste år, som en konsekvens af, at vi var gået ind i specialisthelsetjenesten. Nemlig mye fokus på psykisk helse og patientrettigheder, altså der at implementere patientrettighederne i det terapeutiske samfundet. Det medicinsk-forklædt perspektivet syntes vi, at det måtte vi have mere op at stå på. Det som handlede om somatisk helse og medicinering. Og efter vi havde gennemgået den på måde operationen og prøve at identificere, hvilke områder det var, vi ville ønske kvalitetsforbedring på, så var det jo på måde at gå i gang med det. Og der var vi. Der var det et spørgsmål også igen at starte, altså træne, praktisk træning på at beskrive, hvad et afvig. Altså et er, at vi fandt ud af, hvordan procedurer skulle være, men vi måtte også kunne vide, hvordan kan man melde afvig, hvordan kan vi få til, at det er ikke den øvelse, vi gør én gang, men at vi har det som et kontinuerligt system, sådan at vi bliver dygtigere på det. Og der handlede det om at lære noget om afvig, og lære at kunne beskrive afvig på meningsfulde måder, sådan at det kunne bruges i organisationen. Og siden vi var en liten organisation, så havde vi muligheden for at kunne gennemgå i fællesskab nogle af de allerførste udkastene, vi lavede til procedurer med kommentarer fra faglige ledere. Og det gjorde på en måde det, at hele organisationen fik en oplevelse af det at være i en proces og i en forandring og i en oplæringssituation. Og der blev givet mulighed for individuel vejledning for de, som ønskede det. Og det var specielt i forhold til de områder af procedurerne, som handler om faglige begrundelser. Altså ikke om, om vi gør sådan og sådan, men hvorfor gør vi det? Hvad er teorigrundlaget for det? Nogen oplevede, at de havde et behov for at sikre sig, at de har forstået det rigtige, eller eventuelt sågar oplæring,
Og det måtte vi organisere samtidig med. Næste fase, det var i og for sig der, hvor vi er nu. Hvordan skal vi holde fokus og udvikle dette arbejde? Vi tænkte, at vi må være aktive i brug af vores procedurer i faglige diskussioner. Det vil sige på afdelingsmøder eller andre fora. Når vi diskuterer faglige temaer, så er det vigtigt at tage tag i proceduren, så de ikke står enten i en perm, eller nu har vi det jo elektronisk, men at når vi diskuterer et tema, som er konkret, så har vi også på en måde som en del af det, proceduren tilgængelig for at se, hvad er det, hvad er begrundelsen for, hvorfor vi gør, som vi gør, stemmer det i den her situation. Så handler det om at bruge afvig- og forbedringsskemaer. Og det at tage det på alvor, sådan at det bliver en del af leder, altså en del af ledermødet handler altid om at tage tag i alle afvig- eller forbedringspotentialer. Og der har vi endda, altså det der er et vanskeligt område. For tiden så synes jeg, at medarbejderne er flinke til at beskrive, hvilke områder de synes, at vi ikke helt når op til det, den standard, vi ønsker selv. Og de beskriver også noget om, i nogen grad, hvad de ønsker, man skal gøre med det. Men der har vi fortsat bare fokus på det, vi har sat fokus på. Altså, der kommer lige indspil til forbedringer på områder, vi endda ikke har haft fokus på. Og jeg tænker, det har noget at gøre med det, der er nyt for os. Og forhåbentligvis, så vil vi efter hvert kunne løfte blikket op. Og samtidig tror jeg også på det at få indspil fra utenomverdenen i forhold til, hvad vi bør have fokus på ved hjælp os. Blandt andet når tilsynene begynder at rulle og gå, og vi kan se på forskellige tilsynsrapporter, hvad er det, som er vigtigt. Det ser vi frem til. En anden bit, det er at skabe en kultur. Altså det at skabe en kultur for forbedrings- og sårbarhedsanalyse. Altså det er i hvert fald ikke så enkelt for os at forstå, Hvordan skal man på en måde se ud over det, vi holder på med? Hvordan skal vi identificere ting, som er sårbart? Og vi har tænkt sådan, at det der er vi nødt til at have bedre træning i, sådan at vi i hvert fald mindst to gange i året på fælles temaer, så skal vi have en gennemgang af, hvad er det? Altså hvad er forbedring? Hvad er sårbarhed som tema? Altså på en måde træne os selv i en type tænkning eller en type måde at gå og tilnærme os et fagområde på, som i hvert fald får så nyt. Så er der jo en del af lovværket eller forskrifterne, som snakker om systemgennemgang. Og så har vi tænkt sådan, at systemgennemgang på en sådan liten organisation, det må ikke stå frit, altså det må være en del af den integrerede arbejde i hverdagen. Og så fandt vi ud af, det var faktisk igennem sådan et kvalitetsudvalgsmøde, hvor vi også har brugerne inde, så fandt vi faktisk ud af, at jo, systemgennemgang og internundervisningsprogrammet, det må jo hænge sammen. Og så er det jo helt logisk, der har vi pludselig fået en, nærmest en plan for, hvordan vi skal drive internundervisning. Jo, vi griber tag i vores systemgennemgang, hvornår skal vi gennemgå hvilke ting, og så har vi undervisningen knyttet op mod det, så vi i hvert fald kommer rundt i løbet af, om ikke et år, så i hvert fald løbet af nogle år igennem hele organisationen og alle elementerne. Og det medfører et ændret fokus. Nemlig et ændret fokus ikke bare til at se på, hvordan skal vi gøre det, men et fokus i forhold til, hvorfor er dette vigtigt i forhold til lovværk? Hvad er den faglige begrundelsen? Og på hvilken måde kan vi kontrollere, at det vi gør, det gør vi faktisk, og det gør vi bare nok. I stedet for bare at være optaget af, sådan og sådan og sådan gør man det. Så konsekvenserne så langt for os, der hvor vi står i dag, det er, at den faglige tryghed er øgt i nogen grad. Fordi forståelsen for lovværk og teori har øgt. Oplevelsen af at bedre forstå den metodiske tilnærmning, vi bruger i behandlingen. Og nu er det jo sådan, at det terapeutiske samfundet er jo heldig stillet sådan set, for vi har nye teorigrundlag, vi har tilgængelige teorigrundlag, også på norsk nu, som ikke bare på i engelsk litteratur. Som leder, så er det vældig sjældent at få tilbagemelding om, at kontrol er ok. Det fører til forbedringer, ikke til refs og skyld.
Altså at vi har haft et mestringsfokus, inden vi i udgangspunktet, når vi startede med dette, følte os nok så presset til at gøre det, så knakker vi at snyde undervejs til et mestringsfokus. Og det betyder, at vi kan få øget selvfølelse, både igennem en dialog med ledelsen i forhold til tilbagemeldinger, som handler om at forbedre ting, og ikke om at placere skyld eller noget sådan. Og ikke mindst, så har vi fået gode tilbagemeldinger også fra vores styre. Altså, jeg tror, det er vigtigt for sådan en organisation ikke bare at se på sig selv internt, men få nogen udefra til også at sige noget om det, vi gør. Og i hvert fald vores styre har været vældig optaget af det, vi har holdt på med. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, der er en af de, der sidder i styret vort, er Arne, som sidder her i dag, og som selvfølgelig har været en inspirator og en, som har stået og sagt, det her må I have op at stå. Og der er det jo sikkert at få tilbagemelding også på, når man har det op at stå, at han synes, at noget af det, vi har gjort, virker fornuftigt. Og vi ser faktisk frem til tilsyn. Og med gru så hørte jeg en pause nu fra, jeg tror det var fra Ole Martin fra Solia, som sagde til mig, at tilsynet havde tænkt, at de skulle have fokus på de stederne, de tænkte, der var dårligst. Så lød jeg på, ja, hvordan ved de det, hvad der er dårligst? Jeg skulle i hvert fald håbe, at de kom til os. Ikke fordi vi var dårligst, men fordi at den måde, at vi kan komme os videre på, ved at de på en måde ser os i korten, og vi får se lidt om, hvad er det, altså hvilket fokus er det, vi eventuelt har mistet undervejs. Fordi vi ikke har fået så vældig mye indspil andet end de få indikatorerne, der har været, og de måder, vi lærer at tænke på selv. Ja. Det var kvalitetsudvikling i praksis i en 19. institution.